Alle kan føle sig ensomme en gang imellem. Men over de sidste par år er det for mange blevet en kronisk følelse, der kan lede til angst, stress og depression. Det vil jeg gerne formindske med Drinks and Drama. Drinks and Drama er et simpelt kortspil, hvor man trækker et kort og udfører en sjov eller tankevækkende udfordring, som bringer os tættere på hinanden i processen. Drinks and Drama forbedrer den sociale kvalitet, brug af terapeutiske værktøjer, historiefortælling og en allerede etableret kultur blandt unge, druk. Men Drinks and Drama er ikke så mange andre festspil, der går ud på at blive fuld, men på at skabe mere meningsfulde forbindelser med hinanden, mens man drikker nogle bajer. Mange af kortene er inspireret af terapeutiske værktøjer, som er omformuleret på en mere imødekommende og sjovere måde, så i stedet for at tage ansvar for dine handlinger, what's your own red flag? Vi har også kort, som øver meditationsøvelser, mindfulness, by take a moment to just really taste your drink. Så er der også bare nogle gange kort ind imellem, for at skabe nogle uforglemmelige minder sammen med hinanden. Så som do a catwalk like a pirate, or give a lap dance to a consenting player. Consenting. We care about consent. Og så er kortene jo lavet plastik, så de kan tåle at blive spildt på, uden de går i stykker. Men det, der virkelig adskiller Drinks and Drama fra andre spil, er det mysterium, der gemmer sig i kortene. Heksen Molly, Barden Alistair, Varulven Fenris, ballerinaen Skywind og Gangster Gandalf har alle en samhørig historie, de gerne vil fortælle igennem de her kort. Neurologisk er det begrænset, hvor stærk en forbindelse man kan skabe med et objekt. Men historier og karakterer, det er noget, vi er designet til at connect med. Udover at det giver spillerne mulighed for at snakke teorier med hinanden, så leder det også til en unik markedsføringsstrategi. Min målgruppe er unge voksne mellem 18 og 30 år, der har en interesse for fantasy, og de befinder sig online. Min ambition er at kunne skabe kort animationsvideoer for hver kort af de forskellige karakterer, der spiller spillet. På den måde så kan vi lære spillet og karaktererne og deres historie bedre at kende og skabe et helt univers for de her spillere at dykke ned i. Og de her videoer kan så postes online på TikTok og på Instagram og på YouTube og bare internettet. Desværre er jeg ikke den bedste til at animere, og det er dyrt at hyre professionelle animatorer. Til gengæld er jeg uddannet multimediedesigner, som giver mig en solid forståelse for markedet, konkurrenter, målgrupper og trends, hvilket gør mig i stand til at udvikle en effektiv og målrettet markedsføringsstrategi. Jeg kan designe reklamationsindhold til plakater og banner, som både kan bruges på online-platform og i de fysiske omgivelser. Min erfaring med de digitale medier har ikke blot gjort det muligt for mig at skabe Drinks and Dramas visuelle identitet, både som kortspiller og som brand, men også at opbygge en stærk og genkendelig online tilstedeværelse. Derudover er jeg i gang med at uddanne mig som webdeveloper. Med det så kan jeg designe en visuel flot hjemmeside med optimal UI og UX. Jeg kan kode frontenden, det er alt det, man kan se i browseren. Jeg kan også kode backenden, som er databaser, server og funktionalitet. Med de kompetencer har jeg muligheden for at udvikle Drinks and Drama til mere end bare en webshop, men en interaktiv platform, hvor brugere kan møde nye mennesker og spille med. Spille spillet online og planlægge fysiske events og customisere deres eget kortspil til de mange kort, jeg har planlagt i fremtiden. Drinks and Drama er først og fremmest et kortspil. Og for at sikre den succes har jeg brug for finansiel støtte til at kunne påbegynde produktion af dæk. En større produktion hos en professionel producent sikrer højere kvalitet, lavere produktionsomkostninger per enhed og mulighed for at nå et bredere publikum. Men en rette finansiering kan endelig tage det afgørende skridt fra prototyp til færdige produkter klar til salg og distribution. Selvom jeg kan producere reklameindhold, har jeg brug for økonomisk støtte til at sikre en effektiv markedsføringsindsats. Min strategi omfatter betalte annoncer på de sociale medier, samarbejde med influencers og reklamer i det offentlige rum, såsom busser og tog og metroer, hvor min målgruppe befinder sig. Med en rette finansiel støtte kan jeg nå ud til et bredere publikum og maksimere effekten af mit indhold. Animationsdelen kræver specialiserede færdigheder og tid, jeg bare ikke har. Derfor søger jeg støtte til at kunne hyre animatorer, der kan bringe Drinks and Dramas univers til live. Med kort videoer af spillets karakterer i aktion kan jeg skabe engageret indhold, der ikke bare fanger opmærksomheden på de sociale medier, men også gør karaktererne og historierne mere levende for spillet. Med jeres støtte, så kan jeg tage Drinks and Drama fra en færdig idé til et færdigudviklet spil, der ikke bare bringer mennesker tættere på hinanden, men skaber mere meningsfulde forbindelser med hinanden. Og vi kan sammen tage skridtet tættere på en verden med mindre ensomhed. Tak. You know what? That fucked.